Yes. Jeg har lavet 6 folder. Og jeg er ved at kopiere med 3,9. Det går stadig 0,4. Det kan godt være, vi skulle have noget power på, men jeg vil lige tømme hukommelseskortet, så lige trille. Jeg må køre 35. Det vil jeg godt stå. Jeg kan lige give lidt motor, og så tage motoren af. Gør lige nummer for langsomt, så kan jeg godt se klare meget. Lad os lige putte noget motor på. Så der står så nogle vogne her. Der står også et lokomotiv. Jeg har så lige købt 5 lokomotivpakker. Jeg kan så ikke se nogen nye lokomotiver. Og de er så nok en del af senere. Vi må prøve nogle af dem, så kører nogle af dem, jeg har købt. Altså bare køre den her, og så prøve nogle af dem, jeg har købt. Yes, der er kun 23 minutter tilbage på hukommelseskortet. Men jeg kan lige tømme, hvis du står der mere.
Så. Nå, der er en masse lokomotiver der. Lad os lige gas lidt ned. Om vi skulle have det bagpå der, de vender den rigtige vej der, som jeg skulle køre. Så. De skal jo så, hvis jeg bremser her og gør dem som aktive lokomotiver, så skal jeg jo kunne køre ud her og komme bagom det. Det kan jeg jo nok også komme bagom det tog her. Ja, der holder så nogle vogne i vejen. Det er min egen vogn. Jeg ved ikke, kunne du prøve at bremse? Og jeg skal ikke gøre sådan der. Det bliver det altså langt, så der sidder så fire her. Men jeg kan ikke komme ud, så kan jeg jo altid bakke tilbage. Så kan jeg jo bakke tilbage og bytte over nu. Lille kabose lokomotiv, der sidder et eller andet bagpå der. Men det kan godt være noget af det nye, det der. Det tror jeg nu ikke der er. Der er også nogle sort nogle før os. Det er så meget godt, at der sidder fire lokomotiver, for de kan jo så skille sig på midten, jo. Så er der to på hver, jo. Altså, der sidder to lokomotiver foran og to bag. Når man sætter sådan nogle sammen der, så bliver der jo fire på hver, jo. Så man sætter sådan to lange tungstammer sammen, hvor der sidder to lokomotiver hver inde, så har man lige pludselig fire, jo. Og man kan faktisk gøre dem jeg må lige komme tilbage. Jeg kommer til at klikke på det forkerte lokomotiv. Der er jo to, så jeg skal ikke klikke på det bagerste. Jeg kan jo lige kigge. Nej,
tror ikke, det er nogen af de der packs, der har været sådan nogle sort nogle, synes jeg kan huske. Jeg tror sgu godt bare, at man kan klikke nu, så stopper det to bare. Man kan klikke på det her. Klik. Det gjorde jeg, så stopper det der bare. Så kører vi foran her. Lys på. Tror ikke, det er ikke nogen af de gamle nye her. Det mener lidt kig bag sig, så sådan et kapose. Det er sådan en, man kan sidde og kigge ud af. Tror dog ikke, man den kan køre. Det skal så bare sidde bagpå her. Man må nok lige kigge, hvordan de der skiftespor sidder jo. Det er så det røde her. Og står forkert. Står også. Oh, det kan vi jo ikke jo. Det er alt for langt jo. Så gør jeg alt for langt, jo. Og der vil komme rundt om den anden vej. Altså, vi kører foran.